Han har en sixpack uden at træne. Hvis du kigger væk, stiller Jon din dame. For alle eleverne kan lide dig. Lærerne vil ønske de var ham. Jonas er en kæl. Karin elsker BNV'en, BNV'en elsker hende. Kommer fra Rønne, har analyseret siden hun var barn. Opvært din opgave, ellers ringer hun i nat. Du tror hun ligger og sover, men hun er ude at gå med sæs. Morten stil er hot 10 ud af 10. Morten giver ikke slip, han er super liv. For du har flækket vores tøjstil, når du kommer ind i nye sneaks. Nu kører lærerne på repeat. Er en kæl. Han har en sixpack uden at træne. Hvis du kigger væk, stjæler Jon din dame. For alle eleverne kan lide dig. Lærerne vil ønske de var ham. Jonas er en kæl. Han har en sixpack uden at træne. Hvis du kigger væk, stjæler Jon din dame. For alle eleverne kan lide dig. Lærerne vil ønske de var ham. Jonas er en kæl. Connie P. sød og sej. Vi vil være ligesom dig for madkundskab, lifestyle. En nat med cola, ja, så vil vi have dig mere. Alle elever skriger, når de ser din lille hund. Derom Sille love that. For vi prøver at være hot 10 ud af 10. Lærer, vi giver slip, der er ikke mere superlin. For vi har vækket hver en opgang til den her fucking popsang. Nu kører lærerne på repeat. Er en kæl. Han har en sixpack uden at træne. Hvis du kigger væk, stjæler Jon din dame. For alle eleverne kan lide dig. Lærerne vil ønske de var ham. Jonas er en kæl. Han har en sixpack uden at træne. Hvis du kigger væk, stjæler Jon din dame. For alle eleverne kan lide dig. Lærerne vil ønske de var ham. Jonas er en kæl. Ja. 11 elever, 6 lærer. Øster Lars, Centertown. Han har en sixpack uden at træne. Hvis du kigger væk, stjæler Jon din dame. For alle eleverne kan lide dig. Lærerne vil ønske de var ham. Jonas er en kæl. Ja. Hey. Det var det. Tiden er inde, baby. Nu kan du få alle dine spørgsmål besvaret vedrørende lærerne. Bare med én motherflipping sætning, bitch. Passer, prøv at se, hvordan Karen hun glor. Oppe ved hendes nye brune lagerbord. Hendes navn er Karen, baby. Og hun gav en tur til Firenze, baby. Hun tager sin BMW, hvis hun vil komme så, baby. Tror du, hun vil være din kast? Nej. Hun har Henrik, baby. Når hun ikke laver ugeplan, er hun nede bag kirker. Så er der ikke tid til de lorte perser. Hun synes, vi snakker mere, end hvad vi burde. Hvorfor fanden åbner de i munden, når det ikke er blevet spurgt? Det er ikke kun i klubben, føler sig ser Connie. Hun tager sig som hun tager sig, det kan ikke irritere dig. Er det fordi, hun er sit tidligste pus? Du har en rød bil, så du tager aldrig bus. Det er ikke vores skyld, vi siger det, for det passer. Klubben er fyldt med masse spasser, og det passer. Nygaard. De har hørt om vores lektier, hørt at vi sover, hørt fra hendes ekser, at vi går klodser, det passer. Nygaard. Det passer af vores lektier, en LGBT'er. Ved du ikke, jeg sover? Kender du ikke mine perser? Nu er det Jonas og Mortens tur med det underlige flow. Med sko og polo på skrove. De når ikke ind i entréen, hvor der står en lille tøs og skriger for fan. Siger stilen er lækker, og Jonas vil altid vække os, når vi ligger. Sætter tanker i vores hoved, når de snakker om en masse plader. Vi skærer til tænder, når Jonas og Morten siger sladder. Det er der ikke plads til i ny, fordi vi letter. Og det passer, men det er noget nyt for os. For Karin Kofod køber altid en masse hos os. Hun køber nemlig pølsehorn fyldt i en kasse til os, men vi får aldrig nok, den kan de ikke købe sig til. Og lærerne spiller hårene og ved, hvornår de skal stoppe. Men det går ikke i SFO, hvor jeg er vokset op. Og når det går galt, gæt hvem der står der. Nine Ys originale big time bowlers, det passer. Nygaard. De har hørt om vores lektier, hørt at vi sover, hørt fra hendes ekser, at vi går klodser, det passer. Nygaard.
Det passer af vores lektier, en LGBT'er. Ved du ikke, jeg sover? Kender du ikke Nine Y? Og det passer, det sker mindst 2 gange om dagen. Tine nedstimmer med GOG brændt ned af hagen. Hun kan lide min stil, sørg for min karakter bliver stabil. Simpelthen lige blink til hende, for vi gider ikke at nørde som dig. Og stå med hånden og high five dig. Jeg holder hele timen vågen, når jeg får tiden til at gentage mit navn, ligesom Al Malone. Og det passer. Jeg var i de timer før jeg lærte at rime, og nu sidder vi her i team ligesom en VIP. Vi har brugt 10 år af vores liv på Jap. Se hvordan synes jeg selv det går. Startede som en lille fætter i Østerlars, og nu hænger jeg ud med gutterne og skriver bars. Så hvad laver du torsdag aften? Vi fylder vandballoner og gør klar til kampen, og det passer. Nine går. De har hørt om vores lektier, hørt at vi sover, hørt fra ens ekser, at vi går klodser, det passer. Nine går. Det passer af vores lektier, en LGBT'er. Ved du ikke, jeg sover? Kender du ikke Nine Y? Nine out! Hej folkens, hej. Og så holder vi ned fuldstændig. Ned fuldstændig. Yes. Mobilos. Yes. Katrine. Ilovic. Katrine væk med maden. Yes. Emilovic. Tristanovic. Emilovic. Tildevic. Yes. Valens udvikling gennem årene. Ikke min mormor. Ej, det var for sjovt. Bare noget, jeg siger for at være venner. Det er så Valen, som min mormor. Men så er lidt død for tiden. Ja. Morten, hvad skal vi have om i dag? Ja, vi skal have Martin Luther. Morten, hvad skal vi lave i dag? Vi skal have om discrimination. Ej. Morten, Hvad skal vi have om i dag? vi skal have om Rosa Parks. Ej, ikke igen. Okay, så jeg kommer lige til at starte med at sige det i engelsk, så på dansk. Yes, today we're gonna have a short warm-up. And then we're gonna do some talking exercises and watch a short movie back after. Yeah, so now we're gonna watch the movie. And yes, do it. Yes. Yeah. So yeah, this is Så this is the movie. It's 3 minutes and 2 Oh my god. It is our award-winning. So yes, let's just start. Yes, call the short movie. Hej. Vi skal have lidt matematik i dag. Ej, hvad er der galt? Jo, vi kan godt. Jo, hvad er det for noget? Godt lige, jeg har lige brug for hjælp. Jeg vil ikke være hjælp mig. Men det er det her med den matematik, jeg forstår det ikke. Ja, det kan jeg ikke. Godmorgen. Har lige lidt til læse. Nu skal I læse en tekst, og så lægger der opgør ind på Classroom. Karin. Ja, hvad er der på valgtid? Karin. Er nogen seminar? Så jeg har slet ikke hjulpet dig. Du skal have noget hjælp. Der er fri kvarter. Er der nogen, der skal i brusen? Ida, kan du give en sandwich hos mig? Jeg overfører. Ja, nu skal I lige se mit nuttede barnebarn. Ja. Prøv at se. Wow, geil. Min lille nusse. Min lille Michelin-mand. Ja. Ja. Ej, hvor nuttet. Nuttet. Kig på.